I de fjerneste tider var kun himlen, men en dag skete et voldsomt stenskred. En mængde sten, grus og muld faldt ud af himlen. Det blev til jorden. Af jorden opstod menneskene. I begyndelsen var der dybt mørke, og menneskene måtte søge deres føde på mødingerne uden for deres huse. Livet var glædesløst, og man kendte ikke til døden. En dag råbte en gammel kone, "Giv os lyset," og dog vidste hun ikke, hvad lyset var. Der kom lyset, og man så, hvor smuk jorden var. Menneskene kunne nu tage ud på herlige rejser og finde nye bosteder. Dog manglede der noget for at fuldende glæden ved livet på jorden. Der råbte en gammel kone, "Giv os døden," og hun råbte det uden at vide, hvad døden var. Således fik man døden, og med døden kom også glæden over livet til menneskene. Digtning, sang og fest, liv og død, sorg og glæde, lys og mørke har siden vekslet. Det var et eskimoisk sagn om jordens tilblivelse, og det siger noget om den forestillingsverden, der har været grønlænderens gennem århundreder. Når man flyver hen over Grønland i dag, har naturen ikke forandret sig særligt, men vores levevis er blevet meget anderledes. Fra gammel tid var grønlænderen fuldstændig henvist til havet, hvis han ville overleve. Nu har man indført en moderne europæisk civilisation heroppe, men vores land og vi selv er så totalt forskellige fra Danmark og danskerne, at det er blevet klart for os, at hvis vi skal leve en moderne tilværelse, må det ske ud fra vores egne forudsætninger og betingelser under et grønlandsk hjemmestyre. Det er især de unge i Grønland, der begynder at røre på sig og synge, så de gjalder i fjellene. Mange af dem er kommet fra bygderne, fordi de troede, at lykken var i byen, men de har opdaget, at der er arbejdsløshed og heller ikke stort at tage sig for i fritiden. Det er også nogle, der mister modet og bare opgiver. Den voksne generation har travlt. Tit synes de, at det er overkommeligt meget, der skal gøres. En del snubler i virvaret og bliver bare passive tilskuere. De føler, at den nye tid ikke er så ny, som de havde drømt om. Så er det de gamle mennesker, som taler om gamle dage, dengang da livet var anderledes, hvor alle måtte hjælpe hinanden og var afhængige af hinanden.
I dag kan de fra deres altan se de store konturer, hvor de selv og de unge kan gå hen, hvis de ikke kan klare dagen og vejen. De behøver ikke engang at hilse på hinanden. De har tilsyneladende ikke længere brug for hinanden. Børnene møder man over det hele. Det er dem, der skal leve under det nye hjemmestyre. Men det er mange, der spørger, hvad skal de leve af? Da Grønland skulle gøres til en moderne nation, var det især fiskerierhvervet, man satsede på. Og det er i dag ca. 3.000 fiskere i Grønland. Men det er svært at gøre et fiskeri rentabelt under arktiske forhold. Omkostningerne har været store, og det er gået ud over fiskepriserne. Som de i øjeblikket kører fiskeriet med underskud. Mens udgifterne for fiskerne i Grønland er lige så store som i Danmark, får de meget mindre for deres fisk, og det kan knibe med tilgangen til erhvervet. Samtidig er vandet blevet koldere, og fisken er trukket længere ud på bankerne. Og der ligger fremmede nationers skibe og driver rovdrift på den fiskebestand, vi er helt afhængige af. Skal et grønlandsk hjemmestyre kunne basere noget på fiskeri, er det helt nødvendigt, at vi får udvidet vores fiskerigrænser fra de nuværende 12 sømil til 200 sømil. Der er stadig ca. 1000 grønlændere, der har fangst som hovederhverv. Desuden driver mange fiskere fangst som bierhverv i den dårlige fiskerisæson. Men det moderne liv er vanskeligt at forene med fangerens tilværelse og livsform, og kajakken er blevet sjældent syn i Grønland. I Sydgrønland er der mulighed for foravl. Der bor nu grønlændere i mange af de gamle nordbobygder, men klimaet er blevet koldere siden nordbotiden. De senere års strenge vintre har skabt problemer for erhvervet. Og hverken fiskeri, fangst eller får kan betale et kommende hjemmestyre. Derfor er diskussionen om Grønlands undergrund blevet så aktuel. Mineral- og olieforekomster er blevet den redningsplanke, alle klynger sig til. Men hvis er olien, hvis den er der. Grønlands landsråd har enstemmigt udtalt, at Grønlands undergrund bør tilhøre de fastboende grønlændere. Og det nye grønlandske bevægelse, Siumut, har gjort det til et af kardinalpunkterne i sin politik. Det danske folketing har forholdt sig tavst. Det er dog hævet over enhver tvivl, at Grønland får økonomisk fordel af en eventuel udvinding. Hvilke konsekvenser det vil få for naturens balance og for samfundet heroppe, ved man derimod intet om. En pludselig og uventet ændring af samfundet kan lidt føre til endnu et kulturschok. Derfor er det vigtigt, at vi selv får lov at bestemme, hvornår og på hvilken måde eventuelle ressourcer skal udnyttes. Men selvom olien og mineralerne giver penge, giver de næppe beskæftigelse i større omfang. Her i Uparnøviarsuk undersøger Foravlsforeningens forsøgsstation, om foravlen kan gøres mere indbringende og måske beskæftige flere mennesker. Tässä misissuusanna singitungajuiruut ilmainaqarpu savat 60.000 missaani maankuitaani maanaksavatrarfiusun piineqarsinnaas maanakkullu 20.000 missaanaan savaataqarpuu tässä periarfissaqarp allissallu aamalu savaataqarnerup savaningaanit pissarsiaaneqartartunisassiaaneqartarnaat kiun kingullarn pitsangoriartartumik ingerlaniarsarineqarpu tässä kokihu mantikillu tamakkerlu tuumismaaluarpaa sialt savaatillit peqatigifiat piinneqatiginaqutigalu ukiunakkertun sulistigivaat tunisassornu aam tuusinnaanissa niaqussiornu Piinneqatiginne eqqarsaatigalu tamatnu aama savaatilli iluan siunusqarsinnaana nerunaataqarpa. Ja tunisassornu Tunisassornersuu. Tässä tamakkorpianaatersuutigalu tässä narsami kokihu peqoajuutaatigunjarneqarpu isumaqaatta akilersinnaanersum ingerlassinnaalluu piinneqatiginik ingertilerutsu maanakkuut savaataqarnam tungassaqangilluunernaartut ilangulluit tunisassornuu taasum akilerniagassariamigit tamanniarsarapul taan ungataani
акилерсуккууллу. Bortset fra fiskeindustri er det kun ganske få industrivirksomheder i Grønland. En af dem er garveriet i Julianehåb, der både behandler sælskind og lammeskin. Det har kun eksisteret et års tid og er dansk ejet. Men når det er gået 8 år, er det meningen, at grønlænderne selv skal overtage det. Hvad er din rolle her på fabrikken? Det er lidt af hver. For eksempel? Vaske sæler og lejder dem i tromlerne og spille dem på pladerne. Er det nogle af grønlandske arbejdere, der står i lærerforhold? De lærer det altså, men de er jo ikke på kontrakt. De kommer hele vejen igennem fabrikken og prøver alt muligt. Men det er meningen, det skal lære det efterhånden? Ja. Er det jo slags lærer? Det kan man godt sige, ja. Du sad og vaskede skin derinde alene. Er det en daglig situation? Nej, jeg gør det ikke alene. Kun en gang imellem? Ja, kun en gang imellem. Hvorfor ikke? Med folk. Ja, det ved jeg ikke. Det er mig, der leder arbejdet. Kan det være, at fordi det går for langsomt en gang imellem? Ja, det kan godt være et tidsspørgsmål også en gang imellem, ja. Når en ny virksomhed bliver etableret i Grønland, er det så godt som altid gode viljer til at forsøge at oplære grønlænderne, så det kan overtage de forskellige funktioner. Men de gode viljer kommer ofte i konflikt med økonomiske og effektivitetshensyn, som vejer stærkere og nok til syvende og sidst lader de pædagogiske og samfundsmæssige hensyn i stikken. En mulighed for at starte de små og få befolkningen mere med er at oprette andelsselskaber. Et af de steder, man allerede har startet en andelsvirksomhed, er Qasimbut, der ligger cirka 6 timers sejlads fra Qaqortoq, Julianehåb. Vi ville besøge stedet, men da det var vindstyrke 10, kunne vi ikke sejle derud. I stedet fik vi en helikopter til at transportere filmholdet. Også var det ikke plads til maskinen, så vi måtte klare os med telefonen. Det er en ny og epokegørende ting, at man også kan ringe til hinanden fra by til by. Samhørighedsfornemmelsen har fået en ny dimension. Ja, goddag, Rane. Det er Resiak. Vi er meget ked af, at vi ikke kunne komme derude per skib. Det var så meget stormvejr. Vi kunne ikke klare det, så vi sendte et filmhold ud til jer. Ja. I har startet en andelsbevægelse derude. Hvilken rolle spiller du i bevægelsen i øjeblikket? Det er snart 4 år siden, der startede vi et andelsforetagende. Og som dansktalende, der havde jeg jo god mulighed for at give en hjælpende hånd med. Dels da vi afsatte de fleste af vores produkter til institutioner i byerne, som hovedsageligt på det tidspunkt havde dansktalende personale. Og rent regnskabsmæssigt har jeg også haft mulighed for at give et godt nap med, da der jo en hel del regnskaber skal føres med sådan et foretagende. Og nu er det kørt i 4 år, og nu er det først ved at komme rigtig op at stå. Så i løbet af et par år, så regner jeg med, at man selv er i stand til at kan overtage det hele og klare det selv her. Jeg har altså været en slags kasser og driftsbestyrer de første par år. Når så berettiget 4 år, begynder rettiget 4. Galalt Tunisian jeg slet rapport. Tässä begynder rettiget 4 år. Mani minä tässä så. Jeg kunne så på galalt. Jeg kunne se så slun til misset. Kiser puisina qaat arisakkallu. Tamanna lunaqarfitsinni iliwaqitaalersimaru tassami ukiini siullerni nunatsinni lunaqarfitsinni tunnisarisinnaasagут iliwaqatigineqarsimangimma tassi nunaqarfitta avingerisimauallarnera pissigalugu tamanna qaangerniarlugu ukiini siullerni qeqasitsivittarnissarput kissiatigisarsimagaluarparput ukiinaartalinni kisianni naalagaaffimmi ilersinneqarsinnaasiman manani tassalu periarfissaqalernerpi ginneqatiginneru tungaatugu tungavigalugu uagit aallartinniarsimaorput sapingisarput tamaat atorlugu aallartissimaru 1972 aggusti qulingani mannalu tikillugu ayingitsimik ingerlasimalluni
Hvis vi vil styre vores egne anliggender, må vi i første omgang udnytte vores eksisterende muligheder. Produktion på andelsbasis på grundlag af landets egne produkter virker umiddelbart meningsfuldt, og er måske den eneste farbare vej frem, hvis Grønland skal blive et virkeligt samfund med en vis grad af selvforsyning. Her i Qasigiannguit er det omkring 200 mennesker, som lever af fangst og fiskeri. Cirka en fjerdedel af Grønlands befolkning bor i bygderne, men de får kun 7% af de samlede bevillinger. Bygdelivet har mange menneskelige fordele, som er værd at bevare. Hvis bygderne fortsat skal eksistere og udbygges, må det planlægges og prioriteres på en anden måde, sådan at også ungdommen får lyst til at blive der og deltage i produktionen. Det kræver blandt andet mulighed for oplæring af bygdebørnene, også efter 7. klasse. Sommerferien er færdig, og børnene skal i skole. Lena kommer i 6. klasse, og Åse kommer i 2. klasse. Ja. Så kom med. Åse har fødselsdag september med 1. klasse. Åse går i 1. klasse. Da Åse har fødselsdag i morgen 3. september, der var han efter saver på 3 dage. Nummer kan sige, hvad september? 9. Ja. 3. i 9. 3. september. Unnugu at du synes i dagen, der var akrig bima på i dag. Og man gik sorasu, og den ja, man gik sorasu. Synes du, at det er svært at lære grønlandsk? Ja, på den måde, jeg har lært det, synes jeg ikke, det har været så svært, for det er så nærmest komme af naturmetoden. Og jeg vil sige, det er om ikke en nødvendighed, så en meget stor fordel, hvis man tænker på at blive længere tid sådan et sted. Og det giver også mulighed for at blive integreret i samfundet, hvis man kan klare sproget og tale med befolkningen. Føler du som dansker ude i Qasigiannguit? Jeg er snart ikke mere, for der er alt efterhånden, da dagligsproget jo foregår på grønlandsk, så synes man er lige så meget grønlænder som dansker. Det lyder godt. Men jeg tror, at vi skal standse nu. Og jeg siger mange tak for samtalen, Arne. Det var hyggeligt. Ja, det var godt. Kan du hilse de andre? Ja, farvel. Men selvfølgelig er det ikke nok at producere varerne. De skal også afsættes. Det kan undre den, der har kendskab til Grønlands rigdom af vildt, fisk, sæler, hvaler, og se butikkerne i byerne buende af dansk kød, mens det kan knibe at få grønlandsk proviant. Det er sådan set kød nok langs kysten, men det kniber med transport, og hele forsyningssituationen er præget af den ikke fastboende del af befolkningens behov og pengepunkt. Over 3/4 af Grønlands befolkning er beskæftiget ved offentlige institutioner eller ved servicefag af forskellige slags. Det bliver en opgave for den kommende grønlandske hjemmestyre at rette det skæve forhold op mellem produktive og ikke-produktive erhverv. Vi er så få, og vores eksistensmuligheder er så begrænsede, at vi bliver nødt til at fortælle vores unge, at de ikke frit kan vælge erhverv i Grønland, men må vælge beskæftigelse efter samfundets behov og forudsætninger. Efter nyordningen har den officielle politik gået ud på, at grønlænderne efterhånden skal overtage de funktioner, som danskerne havde i overgangsperioden. Men når man kigger på de uproduktive erhverv,
finder man stadig forholdsvis alt for mange danskere. Manag tago simnawa kilala niya sa taman kasi Svindbingasi. Der var lærling Maxi. Der var Lukas Bjørn Atas. Der var am Asasbingasi. Nivertis ambingasi. kan vi også lave. Det er ikke så dårligt det. Så det er så naktigere vi har. Nu er det så Jeg kommer til at ringe til Inger Slev Manning. Aman qasali simangiliu source i fjorfiu tiusindaanissa. Det er man qasat tisapparput. Niliaran oqalaqa tisapparput. Siger man kingi kallarsul. Bagermor Stegvald, hvor mange år har du været i Grønland? Jeg går faktisk i mit 25. år, og hvis jeg kan fortælle dig lidt mere om den sag, så har jeg været hjemme i 10 måneder i 25 år. Det er også en rekord. Du har selvfølgelig haft mange unge mennesker under dig i lære. Hvad er din bedømmelse i dag? Kan det klare sig? Kan det overtage de funktioner? Jeg har både været skuemester for den kongelige grønlandske handel. Dengang jeg var der var jeg i 12 år. Og så nu her, hvor jeg har været privat i lige så mange år, der vil jeg stort set sige, at det jeg har set, der sidder oppe i Nordgrønland mange unge grønlændere, som er bestyrere. Men de er en anden kvalitet af de drenge, som vi har i dag. De var mere stabile dengang, og det er de ikke i dag. For når de har været på en læreplads en måneds tid eller to, så kan de det hele. Jeg havde en lærerdreng, som efter 14 dages forløb satte sig på bordet og sagde til mestersvenden, sådan nogle kager skal du lave, de er gode. Og det er jo drengen, der skulle gøre det. Ja. De skuffer mig lidt i dag. Vil du overgive sådan en bageri til en grønlænder i dag? Nej. Hvorfor ikke? Nej, fordi han har ikke forstand på penge. Det er... Den økonomiske side af sagen, hvis erhvervsstøtten går ind for at garantere for ham, så er det helt i orden. Men husk på, det er min pension, der ligger der. Hvem skal betale hjemmestyret? Hjemmestyret? Så mange tanker har jeg slet ikke gjort mig. Nu har du været i Grønland 25 år, som vi sagde i begyndelsen. Hvordan synes du forholdet mellem danskere og grønlændere er, eller var dengang og i dag? Er det anderledes? Jeg synes, det var langt bedre dengang. Langt bedre dengang, da vi kom hertil, end den er i dag. Men det er der jo ikke noget at sige til, for der er så mange mennesker heroppe, som ved, hvordan alt skal være. Og det er nu engang først noget, man skal lære, når man er i et land. Når man bor i Jerusalem, så kan det ikke nytte noget, man forlanger brød fra Danmark. Så må man spise det. Og når man bor i Grønland, så må man stikke fingrene i jorden og se, hvor man står. Og kan man ikke klare den, så skal de rejse hjem. Takku kelas qasluat qonnan bissuuti sortarunerpati ullulernu quluussaanaqartar tamattumunga isumnersimaut. Sina Kelas qasluat qonnan bissuutit assiingitut. nuuttussun qanuqassalluunalua. Takku uanga oqaasigiuminaatittarpa kapatisigalu kalaalli qallunaallu. Akongan akulerisumaneq annikippallaaqimmat. Imminu atassutaqartulua tassatuangajapput. Kalaalli inniaqarsimanerusortaat taavalu qallunaat. Annorsum oqaasigisagaanni imminut ataqatigiinneq annertulu oqaasigisaariaringila. Maani illoqarfima angisuumilluni malunnerpoq kalaallit qallunaallu qanoq immikkoorutaqartiinera kisian imatorsuarsiorunami immikkoorutaqangillat taspissutigalu ilaa qallunaat immikkoorniakuutut misinnartarmata kalaallinut taavalu ilaa yorunami kalaalsin attaveqarfeqarnaarlutik pingaartuumakku imma kalaallinik ilaqutallit amma kalaalsin iliall qanunaqalarsimalullu appanissimallu innertunersum tamak attaveqarfiinerullu. Mange gange så er der slet ikke noget forhold. Det kan måske besvare en del af spørgsmålet. Der er 2 distinkt forskellige befolkningsgrupper heroppe, og det er forståeligt, når de har så lidt til fælles, at de kommer mere sammen. Og så er der selvfølgelig andre områder der, hvor de mødes. Man mødes på en sådan måde, der, så de giver nogle gnister af sig. Hvis man skal vurdere det ud fra en helhedsbetragtning, for eksempel ud i fremtiden, hvor der skal være et hjemmestyre, der må det jo nok være sådan, at de ønskelige var, at de 2 befolkningsgrupper integreres mere ind i hinanden. Forholdet mellem danskere og grønlændere er ikke særlig godt i dag. Og en af de vigtigste grunde er jo nok sprogbarrieren. Det bliver i hvert fald stærkt fremhævet i dag,
Men jeg er nu også meget sikker på, at den egentlige grund er, at når en dansker kommer herop, så isolerer han sig i sit hus. Han opsøger ikke grønlænderen. Han gør ikke noget for at lære det grønlandske sprog. Han gør ikke noget for at sætte sig ind i den grønlandske kultur. Og i det hele taget har man indtryk af, at han kun kommer herop for at tjene penge. Selvfølgelig er det ikke generelt, men det ser jeg som et problem mellem den store afstand, der er mellem grønlændere og danskere. Danskere, de er i øjeblikket et nødvendigt onde, må man nok se, med den misstemning, de selv har skabt, ved de frustrationer, de er kommet ud for i den grønlandske befolkning. For jeg mener, at danskere havde det opfundet af danskerne, og bestemt ikke af grønlænderne. Der er jo ikke tale om en egentlig nationalitetsproblem, når man taler forholdet grønlændere og danskere imellem. Der er jo en meget klar klasseforskel på danskere og grønlændere i Grønland. Vi skal tænke på alt det udsendte danskere, i det hele taget alle de danskere, der kommer her, i sig selv har for mange penge i forhold til grønlænderen, og på den måde hævder sig selv blandt den grønlandske befolkning. Så der opstår problemer, skal vi sige klasseproblemer, i stedet for nationalitetsproblemer. Forholdet mellem danskere og grønlændere omtales tit i store dramatiske vendinger. Det bør nok understreges, at det ikke er danskeren som menneske, vi har noget imod, men den dominerende stilling, danskerne ofte automatisk har på mange områder i Grønland. Både danskere og grønlændere har fordomme om hinanden, ofte uden at være sig det bevidst. Det gør, at man er på vagt over for hinanden. Tit er vi bange for at såre hinanden, og dermed formindskes også muligheden for at kunne glæde hinanden. En torn i øjet har lønforskellene været. Danskere, der tager til Grønland, vil ikke stilles økonomisk ringere end danske i Danmark. Tværtimod forventede de en belønning. Det var det medførte det forhadte fødselskriterium og et forlangen om, at også grønlænderne skulle have belønning. Altså samme løn som danskerne. Men fiskere, fangere og arbejdere aflønnes stort set efter grønlandske forudsætninger. Og hvis Grønland skal forsøge at klare sig som hjemmestyrende samfund efter sine egne økonomiske muligheder, vil en levestandard efter danske normer i Grønland være fuldstændig dødsdømt. Hvis danskerne fortsat vil arbejde i Grønland under et grønlandsk hjemmestyre, må vi finde frem til en ordning, så de i hvert fald ikke saboterer vores mulighed for at klare os selv. Gunnar Hansen, hjemmestyretanken hviler på Grønland på grønlandske betingelser. Fagforeninger heroppe er jo tilknyttet til danske fagforeninger, så deres krav hviler på danske normer. Hvordan vil I inden for jeres forening løse det problem? Ja, der vil vi jo foreløbig være nødt til at holde os til de danske normer. Netop fordi 75% af vores medlemmer, og altså også af de uddannede lærere heroppe, kommer fra Danmark og skal vende tilbage til Danmark. Og de forlanger stort set de samme goder af deres fagforening heroppe, som de gør hjemme. Og så forlanger vi også de samme ting for vores grønlandske medlemmer, i det vi mener, der må være lige løn for ens arbejde eller lige arbejde. Det vil sige, I prøver også at opnå danske lønninger for jeres grønlandske medlemmer i princippet? Ja, det gør vi i princippet. Uslumikku aqalusanartar fyysikkriteriet ja. Tanna aammoqallisarpisiuk inniarsukkattufianni. Ilniartukattufianni ilaanneeriarluta eqqaasarparput. Uangalu kissaaatigisanna annerpaasimagu tassa. Kalaallit аллалаёрнартумик қаллунаат акиссаасеқарпаярангитсут уна патсисигалу калаалнунаани сулисоқ исумақарам иммикта писиақартариарангитсоқ. Jeg diskuterede for nylig uddannelsesspørgsmålet med en veluddannet dansker. Han sagde blandt andet, hvordan kan det være, at de snakker så meget om hjemmestyre og om at styre olieudvindingen? Det er en utopi. I er alt for få og har jo slet ikke nok uddannede mennesker. I kan heller ikke klare jer med jeres sprog. Lær dansk og dernæst engelsk fra første klasse.
så går det hele meget lettere. Vedkommende havde kun været i Grønland en kort tid, men han havde lært lektion. Sådan plejer man sige om os. Men folk, der siger sådan, har næppe selv oplevet at blive frarøvet et sprog. Sproget er kendemærket for et menneske, både som individ og som tilhørende en gruppe, et folk. Ønsket i øjeblikket går ikke i retning af at gøre skolen mere dansk eller engelsk, men at gøre den mere grønlandsk, ikke bare sprogligt, men også indholdsmæssigt. Det vil kræve en nytænkning og stille helt nye krav til alle mennesker, der bor i Grønland. Og skal skolen være mere grønlandsk, må det grønlandslærer til, om det så er folk med en noget kortere uddannelse end den autoriserede danske, sådan som man i øjeblikket blandt andet uddanner folk i Godthaab. Det er da rigtigt, at vi mangler at uddanne mennesker på mange områder, og at der er mange vanskeligheder at overvinde. Men skal vi vente med hjemmestyre af den grund? Først når man har fået indført hjemmestyre eller midt ind i det, så kan man se de problemstillinger, som nødvendiggør, at man så tager de næste skridt. Hvis man altid skal vente på, at man er parat til at gøre en eller anden ting der, så kommer man så ikke ud af stedet. Jeg tror for så vidt, at et hjemmestyre vil accentuere behovet på mange områder meget stærkt, men så samtidig også afdække andre behov, som er nødvendigt at have med ind i det, hvis man skal have et samfund, som nogenlunde virker på en fornuftig måde. Hvem skal betale hjemmestyret? Det er et godt spørgsmål. Når man ikke har et erhvervsliv, som er synderligt givetigt, som for eksempel i dag, så er det vanskeligt at se, hvorfra pengene skal komme. Men hvis man kan få et erhvervsliv op at stå, så vil det jo være det grundlag, som et hjemmestyre skal bygges på. Alligevel er det jo sådan, at vi ligger så afsides, og der er så mange ekstraordinære omkostninger ved at fungere heroppe, og ved at skulle lave industri heroppe, ved at skulle eksportere herfra. Så vi må se i øjnene, at langt ude i fremtiden, så må man altså leve på enten måske bloktilskud fra staten, eller måske fra andre områder. For eksempel, man taler så optimistisk om EF for øjeblikket, og der er vel også andre kanaler end lige netop EF. Hvad mener du om hjemmestyre? Hjemmestyre er det eneste rigtige løsning for os. Hvem skal betale det? Det skal vi selv. Både alle de fald og den langsomme opadgående ting skal. Det hele er jo sådan set meget kunstigt, men sådan som vi står i dag, der kan vi ikke undgå at få en eller anden form for hjemmestyre. Jeg binder mig ikke ind, at det bliver ideelt lige fra starten af. Jeg binder mig heller ikke ind, at vi selv skal betale det lige fra starten af. Men jeg tror ikke, det drejer sig så meget om økonomiske værdier, som de rent menneskelige værdier, der ligger bag ved den forandring, der vil ske ved, at hjemmestyre bliver indført. Der er nogen, der påstår, at folk, de voksne, den ældre generation, er ikke modne til at starte hjemmestyret. Har du den samme mening? Nej, jeg tror heller ikke på, at vi er særlig modne til ret mange ting. Men jo længere tid vi er om det, så vil det tage meget længere tid at få modnet os. Jeg tror nok, at vi bliver nødt til at styrte os ind i det og få de chok, der skal til. Namminarlungi sumarappunga namminarsorneriornissatinukkiun makkunani annertuallaartumik eqqartorneqartoq qanuililluna aqineqarnissaq kisiall eqqartorneqarnani tungavigisassagut assiingitsut тассу наминерсорнериорниссатсин тигусассуусиуллерпагалуарпут инуустиссарсиутинут тунгас ассиингитсут соорс маанак саутит пеқатигиффиата таамат тунисассиорнам саунинггаани писсарсин тунисассиан иартақарниссарт маанак сулиссутигиваат аамлу политикер тунгаанинггаани тамаккуалуарп анноорсумик таперсерсорнеқартариақарт нунарп наминерсорнериуссап саппа таакорпиа тунгависсариатсиит инуустиссарсиут наминерсорнериорна киап акилиссава наминерсорнериорнissaq оонами киссаатигатсуу калааллит оонам калааллит наммин акиуссааqa таасариақарпутассууна пиллиутеқартариақарпут инуя наминерсорнериорнам таама пиллиутеқартармата симаарпунга
сапераллернитсинни нааллагааффик таматтумун аама таперсисариақартоқ Hjemmestyre kunniarnaqarnaa iluarinaqaaq kisianni isumaqarningajappoq aapaatigut ааллаққаамут паатсиверусимаарнеқангаатиартасасоқ ассерсуусиаққаянеқартарпоқ савалиммиут тааманикку савалиммиут наминерсулерамик сулисуссатик тамарлуиннаас намминипигаат уллумиккулливуут сулисуссагут инниақалаарсимас тамагааллуиннааса тикситассаралутигит тасса имаакками уагу соорлу инуиннаасуут атугасиати эққаасангиккаан тугасиат ассиингиттут агулигиппалла агуллуаллаамик инуит тамаккутунгаатигут яммистуат эққарсаатигалу акулуиппаллаарсимангиннерат наалаккарсуису коорлуми илаас таккуасулиартоорлу орпун лансруут таакку кисимик имаат саммиуллаармас имассинагалуарлуни атаатсими сигалу уагут инуиаккалааллут ассигииммик наалаккарсууллу инуиннааллу ассигиим оқартигисигалуарамикку таама пиффисса аннигиттигумассагураатигинаарторм ниаалфиарсими пиусалу я исимнарфисимавак исимаарпунга мианерсортумик ингерланеқартаажақартаана наминерсорнернисса аериннеқаа аам иллерс таперсерсоқаа соорлусунааққарсаатигалу калаал намминаарнериорниссаа пиллут соортаманна калаалиинаарник илоқаларнissaа кисаатигаа исулиффиу наа сэтимина уяққарсаатигуарна минерсиннерилернisса иниамерлерпаа паасиннилтик ингерланеқалиссап аамал калаалнунаанам минерсилиссаппат анигаасалиистигинеқартартит миллилериффиинеқарнит ингерлааниссаппат ататаамаалн калаал намминерсернерилернис таамат ингерланеқассап пингаат писариақартиппараам ингерланеқарнис нерисуарфиаю исмақарпунга илу наалаккерсуистунгаату аамали иниупеқатаанаратигу паатеқатигинник ингерланеқассап писсиисам соортум ингерланеқарамаарт. Jeg kender mange unge i dag, der ser på hjemmestyret som en vej til selvstyre, og det gør jeg også selv. Og man skal gøre sig helt klart, når man snakker om hjemmestyre som en vej til selvstyre, så skal man gøre sig helt klart, at de goder, vi har fået fra Danmark i dag, kan vi ikke regne med at have, når vi bevæger os på vej mod selvstyret. Jeg tror, at man er begyndt forkert. Det var ikke den lokale befolkning, der startede den selve opkrævning af hjemmestyret. Det var politikerne, det var godt nok valgt af den lokale befolkning. Men når vi tænker på deres valgprogram, dengang, da der var landsrådsvalg og kommunevalg, der var ikke en af dem, der nævnte ordet hjemmestyre. Hvis vi ser på de muligheder, vi har for at få et selvstyre, så kan vi bare se på de ressourcer, vi har. For eksempel i Marmorlik. Dem har vi ikke råd til at forarbejde og producere. Så derfor synes jeg ikke, det er tiden nu til at indføre hjemmestyre. Vi skal i hvert fald ikke have hjemmestyre for hjemmestyrets skyld. Ligesom vi har snakket om for et par år siden, at vi skal i hvert fald ikke grønlandisere for grønlandiseringens skyld. Og med det mener jeg altså, at vi stadigvæk skal have folkets ønsker og folkets behov med i vores overvejelse. For hvem er det, der sidder og snakker hjemmestyre nu? Det er rigtigt, som Jens Christian siger, at det er politikerne. Ja, der er jo mange faktorer, der spiller ind der. Skal vi vente på befolkningsmodningen? Og så har vi altså tidsfaktoren også. Skal vi vente og se samfundet forandre sig, mens vi venter med hjemmestyre? Og det er jo en af de centrale problemer, vi har. Og det er jo også spørgsmål om at have masserne med. Nunatsin eornartorsiut ullumikku annerpaartarat pissutinu assiingitsunut ingerlatinermul nunatsinnu inuit paasimasaqangissusiat kiisalu aama inuit annertunorsum suliniuteqanginnaa taan inuit annertunorsum suliniuteqanginnarat kialluunniit nunatsinit massaktakusinnaava takornartun tikittunut ilan allanartaaluarpo eqqarsaqqajanarluni nunaana ajungitsum manna ingerlasu
kisianni aningaas tungaatsu ingerlanerat inuillu inuoriasia misissorani tassaava inuiat anersaakkut nukeqangilluinnaqqissaartu najugaat atungarassaaruts kisian. Hvornår skal vi så starte med at have hjemmestyre? Vi kan måske vente år 3000 eller sådan noget, med at få så mange penge ind om året, som vi får fra øjeblikket fra Danmark. Ikke? Men hvornår skal andre mennesker holde op med at styre vores eget hus her, hvis vi kan lave sådan et eksempel? Ikke? Jeg tror ikke, at folk er glade for, at andre bestyrer deres hus for dem og ordner alting derinde, hvad der skal gøres og hvad der skal siges. Man får det hele serveret på et sølvfad. Jeg kan i nogen grad kan jeg godt være enig i, at der burde være mere oplysning om hjemmestyret, men jeg kan bare se, at så længe at der er menneskelige faktorer, der taler for, at vi skal hjemmestyre. Og I kan jo bare se jer omkring. I kan gå en tur på gaden i Godthåb lørdag aften. Hvad ser vi? Fordrukne mennesker. Vi kan se lidt på kriminalstatistikken. Den er enormt høj. Eller selvmordsstatistikkerne, der jo er et af verdens højeste. Jeg ser først og fremmest på det som menneskelige hensyn, at vi får et hjemmestyre. Det er blevet sagt om grønlænderne, at vi ikke har nogen følelse af et nationalt fællesskab. Denne teori blev gennemholdt eftertrykkeligt i forbindelse med EF-afstemningen 1. oktober 1972. Den dag sagde Grønlands befolkning nej til fællesskabet med de store hinsides Atlanten. Dette var en klar selvstændig stillingtagen til tingene, den første af sin art. Og den viser med al tydelighed, at grønlænderne ikke bare vil følge med strømmen og falde for gønne løfter om rigdomme og en sikret fremtid. Den dag blev det bevist, at til trods for forskelligheder fra sted til sted, føler grønlænderne sig som et folk. I forbindelse med diskussionen om hjemmestyre hører vi ofte fremført, at vi vil være uegnede til at overtage ansvaret for det fremtidige samfund, så længe vi viser så mange tegn på mistilpasning i form af svigtende arbejdsindsats og den meget vold, der udøves. Men meget af den menneskelige og sociale nød, som vi især oplever i byerne, skyldes, at alt for mange af os føler sig som tilskuere til den udvikling, som skulle have været til gavn for os alle. Skal vi ud af det, må vi selv tage stilling til tingene, tage ansvaret for dem, begå vores egne fejl og tage ved lære af dem. Det kræver handling, såvel fra Danmark som fra Grønlands side. Men vi fra Grønland må gøre udspillet. Tiderne har forandret sig. Senna i marsua, katsungarissima, mumikani ajopom ässä. Mässis pitassuis, kannat ingertasut, suaput nipikinnati. Kalala kativut, malini artiukala, saperasi. Kalala kativut, malini artiukala, unigasi. Malakiyamnaga, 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 malakiyamnaga. Silenuennerak, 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 malakiyamnarak, malakiyamnarak, silenuennerak.
Malaki She didn't want the car, she didn't want the car.